Hej folkens, og velkommen til. Vi vil bare lige vise jer et lille glitch i dag, hvor at vi kan nærmest hugge en bil over på noget. Sådan, nu har vi åbnet. Så sætter man bilen her. Og så skal man løbe herom, og så bare lige vente et stykke tid, og så løbe tilbage. Og så er den ligesom inde i hegnet. Ja, og så hvis man går ind i den, så Flyver den lidt væk. er I klar? Ja. Nu lad os prøve igen. Lad os se, om man bare kan gå her, og så vente. Ja. What? Nu er den nede i jorden, asfalten. What the fuck? Ja, sådan her. Ja, det vil være godt. Så godt. Hej politimand. Nej, ikke dræb ham, Lukas. Snig med ham. What? Du stopper sgu da ikke! Fuck! Dræb dem! Skynd dig ind i bilen! What the fuck? Hvad sker der? Okay, nak dem! Nej! Nå, det var også denne video. Farvel! Bye bye!